Hej YouTube, det er Flagge her igen. I dag skal vi kigge på nogle ældre kort, jeg har haft liggende. Det er ikke nødvendigvis nogen, jeg sælger, men det er for at vise jer kortene. Men hvis I er meget interesseret, så kan I jo lige skrive til mig over Facebook eller nede i YouTube comments. Det bliver noget meget random, det er både fra kort fra 0405 og så tilbage til 1990'erne. Men hvis nu jeg bygger ud, så skal jeg jo se, hvad der kommer. Hvis vi nu starter med den her bio. Her har vi en Groudon EX promo fra helt 06. EU promo. Jeg er mega glad for det her kort. Jeg synes, det er virkelig flot med den baggrund. Så har jeg en Sabrina's Abra. Også en promo. Der er så ikke rigtig noget specielt ved den, men Abra er mega nice Pokémon. Så har jeg Erika's Wild Bloom fra nogle Gym Heroes eller Gym Challenge, hvad det hedder. Brock's Rhydon, Misty's Tentacruel, Blaine's Moltres. Også virkelig stor fan af det her kort på baggrunden. Godt nok. Hi guys. skinner tilbage. Så er der en Blossom, First Edition, en af newsættene. Ikke i bedste condition, måske. En gang hjemme, lige om hjemme, tror jeg. Så er der Cesar EX fra Team Rockets. Så er der en Cypher EX. Og en Entei EX. Nok sige. Det kan godt være, der er lyst udenfor nogen, men reflekter der lige tilbage. Sæt om lige. Næste pile. Base Mewtwo. Kan nok holoform, men det er lidt svært at se. Så er der en Ditto fra Jungle. Venusaur Base 2. Så der er en Scyther fra Jungle, Venomoth, Jolteon, også glad for det her kort, Genghis Khan fra Jungle, så har vi noget Rocket igen med Dark Magneton, Legendary med Dark Dragonite, Fearow fra en E-serien, Dewgong fra Scourge. Kingdra. Suicune. Jeg har en mere, men den vil jeg vise jer på et andet tidspunkt. Det er den samme. Så er der en pile med Aridos. Hvad I ser. Houndoom. Også i foil. Så er der Typhlosion EX. Kingdra EX, Latias EX, Entei EX, Sneasel EX, Macaco EX og Skarmory EX. Så kommer vi over til mine små guldklumper, det er nok noget af det, der er mest værd. Fra min side af de kort, jeg har, fordi min collection er ikke særlig stor, men dem her, de er noget værd. Så skal jeg lige kigge først, fordi jeg er ikke lige helt sat det i styr. Det skulle jeg nok lige have gjort. Hvis vi nu starter med mine mindre Umbreon collection. Jeg starter med den. Den er i holoform, og i pretty good condition. Jeg tror, den er jeg kan ikke lige se det for klistermærke, men det er jo mindre dinks. Og her en mere, den nok. Så ved jeg ikke. Så hver gang jeg ser den her,
så køber jeg den. Men jeg har to non. Den her i reverse. Den her i reverse. Hvad er den anden? Fart allerede op, guys. Den her i reverse. Godt nok ikke se det, fordi fucking solskin. Og så den her holo. Den går for nogle bucks, men jeg købte den for 170, tror jeg. Virkelig stor fan af det her kort. Hvis der er nogen, der har flere derude, så kontakt mig. Men I er sikkert selv så glade for det, at... Nah. Så kommer vi til de lidt specielle kort her. Ja. Det er lidt random. Charizards. De her, de er dog ikke i så god stand, men som nok mange siger, det er Charizards og Charizards. Jeg skal nu bare starte med den første kæmpe silverline, der var fuldstændig fucked. Men Legendary Collection Charizard. Base hit Charizard, også i dårlig stand, så ikke hop på stolene. Den her, den er decent. Det er base, eller base hit 2 Charizard. Ikke særlig slemt. Pæn front. Bagsiden også. Vi skal få det med. Det er små dings. Altså jeg tror jeg kan finde sådan mest lidt her ved bottom. Hvor der er en 3, 4, 5 dings. Men udmærket. Og så kommer vi til... Jeg er også rigtig glad for, at jeg fik den her i sidste lot. Med Jolteon. Så har vi en Shining Celebi. Så har vi en Shining Raichu. Så har vi en Crystal Kabutops. I Holofoil. Kan man ikke lige se på billederne, men... Den er også i en lidt rough shape, men hvis man nu bare samler på dem, så er det jo udmærket. Charizard EX, jeg kan ikke huske hvad set den er fra, men det gør ikke comment below. Der var Suicune, det var den jeg havde i best condition. Jeg tror det er 7 måske. En til promo, den er ikke en skid der. Så er den her. Og så... Det er det nok kort, jeg har betalt mest for. Og det er egentlig også til salg, kan man sige, men... Ja, jeg er glad for det her kort. Og det er i rimelig godt shape. Vi snakker... Skal den næsten mint? Er et ding der. Men ham der har haft kortet, han er selv pulled det. Og så direkte i sleep. Og det var dengang, han var også ung. Men han har holdt det virkelig godt. Så det er jo bare mega dejligt. Han solgte mig den her og en del andre kort. Det vil jeg så ikke lige vise i den her video. Med... Ja, der var en Gyarados EX. Og så var der en... Mew EX og sådan noget, og det var, ja, jeg tror jeg fik alle kort for 900 kroner, tror jeg det var. 900 kroner, tror jeg. Og det synes jeg var et godt køb, fordi hvis man nu en dag, hvor jeg lige tager mig sammen, så kan jeg få graded den her, og så kan jeg sælge den for, ja, over 1000 kroner plus. Så ja, det var lige den her lille video, jeg viser med nogle ældre kort. Og jeg håber I nød den. Det her, det har været Flaggy, og vi ses.